Så her har vi lige en af de her lange Minarelli motorer, som jeg har haft til salg på motorbutikken. Den her, der var blevet solgt til en kunde, som så ikke kunne få liv i den. Og jeg har jo ikke tidligere kunne teste de her Euro 2 tændinger på det her testativ her. Så herfor har jeg altid bare solgt motoren med helt nye statorer, og så regnet med, det virkede. Men det var så ikke tilfældet, og det har jeg så først fundet ud af nu. Og det har formentlig været et problem i lang tid. Og hvad hedder det? Ja, og det så får jeg den her motor retur og kigger på statoren, og kan så se, at der er noget problem, hvor der angående bagpladen, måden den sidder, statoren sidder på bagpladen. Fordi det er åbenbart forskel fra Euro 2 til Euro 1 på bagpladerne. Så ja, det har skabt nogle kortslutninger. På den måde, jeg har sat det på, det har jeg ikke taget højde for. Og der er ikke nogen, der har fortalt mig noget om det. Og jeg har ikke kunne teste det selv, så jeg har den der, de her fejl på mine statorer, de der har været i lang tid. Og hvad hedder det? Og det var et rigtig nemt fix, som jeg kunne have gjort på ingen tid, hvis jeg bare vidste det. Men så man ved, hvordan staten de reagerer imod mig, Steven Bøller og motorbutikken, så var der ingen, der må fortælle mig noget som helst. Og fejl, som der faktisk er, de må ikke blive afklaret, så staten kan blive ved med at bruge det som påskud osv. Så nu skal vi lige se motoren i gang. Så fungerer det 100%, selvom det er Euro 2 tænding, og de kan nu også testes i mit testativ. Så det er i mindst positivt nyt.